det, der er modstand, men det er hale. Det er jo en opdræt. Jeg vil prøve at skubbe den store op. Hvordan kan du se det? Jeg har ikke set det endnu. Ja. Kan du se? Kan du se? Jo, det er rigtigt nok. Og kigge på næben. Den er sådan set meget pæn. Ja, Men alligevel. den er anderledes. Det kan godt få. Jeg har ikke set den endnu. Den har ikke været derinde endnu, hvorfor? For mig passer er der jo plads til. Der er ikke så meget. Det er derfor, de alle sammen står herovre. Ja, er det godt? Jeg skulle se, den var bare snart til. Men jeg synes generelt, det lider af, at der ikke er så meget kød på dem. Ja, de er ikke ret tykke til den og garnskader. Sådan en havre, den er altså også flot, det synes jeg. Det er rigtig Der er ikke ret mange af dem. Nej, den er rigtig flot Ja, havre. den er så flot, den der. Der er lige mange flotte prikker. Kæft, den er mega prikket, den der. Ja, den er meget prikket. Ja, jeg kan godt forstå, at det er svært at fange havre. Ja. Der var ikke storm mere end sådan nogle få stykker der. Ja, du ser to. Ja, det er jeg også. Den store og den lille. Og der er flere. Er det det? Ja, det er det. Jo. Og den store rigtig igen. Kan den da? Hvor er det under det? Store havre. Så er det. Ja. Den der, er det en store? Nej. Du kan godt komme tættere på. Nej, nu er den væk igen.